er det væsentligt at beskæftige os med mursten, da tegl måske er et af de mest karakteristiske materialer i dansk arkitektur. Det har været interessant at lave sin egen sten, fordi det er ligesom detaljen i byggeriet. Vores vision var, at det skulle være en sten, som havde en alsidig anvendelse, både i by og på land. At den skulle kunne indgå i mange forskellige typer byggeri. Vi vil gerne have en mursten, der havde en særlig glød, og en mursten, der kunne kombineres med andre teglsten. For os hos Art var det en oplagt mulighed at dyrke sådan helt ned i detaljerne omkring et materiale. Arbejde med ler og kalkprocenter og den slags, og finde den rigtige glød sammen ude på teglværket. Det har været et godt og frugtbart samarbejde, synes jeg. Og især fordi, at arkitekterne har været så godt forberedt. De har haft en helt klar vision, som de har været meget dygtige til også at formidle i både tekst og tegning. Og så var det jo meget nemt for os at gå i gang, fordi de vidste, hvor de ville hen. Stenens navn Almen stammer fra ordet almenningen, som betyder fælleseje. Og samtidig så laver vi også meget almen byggeri, så det har også et sådan fælles sammenfald i navn med det almene byggeri. Det har været vigtigt for os, at Egernsund Wienerberger arbejder bevidst med at sænke CO2-forbruget i deres produktion af teglsten. Vi har valgt at samarbejde med Egernsund Wienerberg, fordi at de laver læsten, som er i dansk normalformat, og samtidig så har den et lavere CO2-aftryk. Jeg er rigtig glad for, hvordan den nye mursten er kommet til at se ud. Jeg synes, den har en meget fin glød, som bidrager med varme og liv i vores lidt blege skandinaviske lys. Det har været spændende at være med til at udvikle et produkt, som vi kan bruge i fremtidige projekter, byggerier. Det at kunne ikke bare sætte form på arkitektur, men også sætte materiale på arkitektur, det har været rigtig inspirerende og interessant. Vi er utrolig glade for vores nye sten. Vi synes, den har en lavmældt ynde. Den passer meget smukt ind i vores eksisterende by, og vi glæder os til at bruge den en hel masse.